Fastelavn er en 1000 år gammel skik. Ordet fastelavn kommer fra det tyske Fastenabend, som betyder faste aften. I gamle dage skulle man faste 7 uger før påske. Mor, jeg er sulten. Det betød, at man ikke måtte spise kød, hvedemel eller mælk. Man måtte heller ikke more sig eller holde fest. Fasten var kort sagt en meget trist tid, så derfor fandt man på at lave en 3-dages fest før fasten. Nu har vi pyntet op, men vi morer stadig ikke. Jeg har hørt, at man morer sig bedre, hvis man er klædt ud. Det er en god idé. Lad os gøre det. Ja, yeah, det er sjovt! Hurra! Første dag af festen hed flæskesøndag. Der spiste man kød. Anden dag hed flæskemandag. Der spiste man mere kød. Tredje dag hed hvide tirsdag. Der spiste man brød og kager. Efter festen kom askeonsdag. Der forsvandt alt det sjove. Der skulle man gå i kirke, og præsten skulle sige: Menneske, du er kun aske. De fleste kender skikken at slå katten af tynden. I gamle dage puttede man en levende kat i tynden, og så skulle alle gæsterne løbe efter den og slå den ihjel. Det er dyreplageri, så jeg fraråder det. En ikke så kendt skik. Du hænger nogle boller op i nogle snore, og så skal deltagerne spise om kap, uden at røre ved bollen med hænderne. Du stiller en potte på jorden. Så skal du gå 10 skridt baglæns og tage bind for øjnene. Så skal du prøve at slå potten i stykker. Læg en masse æg på gulvet. Sæt noget musik på, og så prøv at danse, uden at ramme mændene.